Den frie kærlighed bliver lidt kompleks. Hvordan kan man være sikker på sikker sex? Som Don Johan er man konstant på vagt, især ved fysisk kontakt. Jeg overvejede golf og ballet, men så sprang jeg ud på internet. En tastefejl, min lykke var gjort. Jeg er koblet til din modembord. Jeg kigger på et billede af dig. Du kigger på et billede af mig. Vi får tale bobler, når jeg digger din tur. Din siger A, min siger O. Det er lige så godt som rødvin og blues. Mig og min joystick, dig og din. Hvor som helst og når som helst er farmen frisk, så ligger jeg der ned på min harddisk. Dobbeltklik og kælden, himlen større, åbner dit vindue og kører. Når linjen først er kommet op og stå, og du toner frem med netstrømper på, så scanner jeg dig, vi tjekker dat og tjekker dit systematisk bit by bit. Jeg kigger på et billede af dig. Du kigger på et billede af mig. Vi får tale bobler, når jeg digger din tog. Din siger A, min siger O. Det er lige så godt som rødvin og blues. Mig og min joystick, dig og din. Kan lade sig gøre på nettet, eksempelvis få tænderne rette. Det nyeste er trinløs snus for nu. Kom surround og rigtig dum, så stærkt mine øjne bliver blanke. Et mega tryk i sanser og syn. Tænk, du kan læse min tanke. Når jeg har tastet den ind, jeg kigger på et billede af dig. Du kigger på et billede af mig. Vi kan sige lyden, når jeg prikker dit lår. Du siger ah, jeg siger åh. Oh. Det er lige så rundt som hvidløg og juice. Mig og min joystick. Joystick, da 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 ja din. Oh, jeg kigger på et billede af dig. Du kigger på et billede af mig. Vi får tale bobler, når jeg digger din tog. Din siger A, min siger O. Det er lige så godt som rødvin og blues. Ja, mig og min joystick, dig og din mus. Mig og min joystick, dig og din mus. Ja, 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 mig og min joystick, dig og din mus.